Stop. Gør kameraet her. Kører 14,7 miles.
stadigvæk optaget 2 timer og 11 minutter. Jeg synes, vi skulle måske stoppe der, så vi har 7 lange videoer. Så ja, jeg har lige spist 2 skiver leverpostej. Det er 10 minutter tøjlet, blandet saftevand og vasket lidt op og sådan. Så kører så 14,4 nu. Nu er den på vej op her. Forenden af toget er altså på vej op her. Så det kunne meget godt, man kunne komme herop. Altså faktisk, når forenden her er kommet derop. Ej, det er så bagenden. Og bagenden af toget kom herop lige for at få sættet. Stoppet og sættet. Stop toget og sættet på en ordentlig måde. Fordi så kan jeg jo køre 2 forskellige veje, hvis toget holder her. Så kan jeg både køre nedad igen her. Ned der. Så kan jeg køre den anden vej. Køre den vej der tilbage. Der var nu sat, der var nogle flere godsvogne længere fremme her. Efter det der, tror jeg. Den kører faktisk herop nu. Bagenden, så lige få de der vogne på her på en eller anden måde. Få de vogne på der. Så bliver jeg så nødt til at save igen. Der er faktisk også nogle vogne her. Også der, men det er ikke sådan lige, til at få på altid. Det kan godt være, at vi skulle så have de vogne på først, og så bakke tilbage, og så køre videre ud her. Videre den linje der. Og forsøge at få indkørt tilbage igen, forsøge at få noget mere på her. Noget mere der. Ja, her kan man altså ikke komme ind, så skal man bakke ind. Så kommer jeg til de der vogne, så kommer så forpå. Jo, man kan køre længere frem, og så køre ind med forinden og få dem på og trække dem ud, og så stille dem. Jeg kan ikke lige regne det ud nu, fordi jeg er så lidt som sjovpå. Det er ikke sikkert, der er plads. Man skal også flere kilometer længere frem her. Så men det vil tage mange, mange timer at gøre. Man kunne lige få de her vogne på. Så skal vi se bare op her. Når forenden her, og når bagenden er deroppe ved Summit. Så men nu er vi kommet sådan rimelig langt væk, og vi skulle save en gang, vi er kommet rimelig langt væk. Det er så bare dårligt at gøre det. Lad os kunne gøre det alligevel. Altså hvis to derailer om 20 sekunder, så kan man altså hverken lov at bremse eller noget som helst. Vi vil lige begynde at oplåse lidt for saft. Vi begynder at oplåse.
så er der en staver der. Nej, nødt til at stoppe video nu. Så gør den om 10 sekunder, så må lige stoppe videoen her.